følt 3, tror jeg, da jeg startede på gymnastik. En af de største oplevelser, jeg har haft, det er ungdoms-OL i 2007. Starten af 2014. Jeg trænede 6 gange om ugen. Enten 3 eller 3,5 timer. Så man nåede op på de der lige knap 20 timer. Udover så at have træningslejre og weekendsamlinger og landsholdssamlinger. Og selvfølgelig rejser til, når man var afsted med landsholdet. Jeg tror, primær årsagen til, at jeg stoppede, var, at jeg skulle starte på studie. At jeg har trænet gymnastik i rigtig, rigtig mange år og har opnået rigtig mange fede ting og store konkurrencer. Og ligesom følte, at jeg skulle bruge mit liv på noget andet også end kun gymnastik. Jeg elsker gymnastik, det gør jeg stadigvæk også, selvom jeg er stoppet. Og det er derfor, jeg også er blevet træner nu. Men som gymnast var det meget, meget tidskrævende og følte bare, at nu skulle der være noget andet i mit liv også. Andre så mig nok, ligesom jeg selv gjorde, som sportsnørden Mia, der altid har gået til gymnastik. Altid skulle til træning. Altid havde ting, jeg ikke kunne komme til, fordi jeg skulle træne. Men det kunne jeg godt lide. Det sværeste for mig, da jeg stoppede, var, at jeg ikke længere skulle være gymnasten Mia. Men at jeg skulle ud og finde ud af, hvad jeg så skulle lave og hvad jeg så var i stedet for. Mia i dag, hun har mange bolde i luften. Og jeg er vant til, at der er mange udfordringer. Og der er altid en eller anden udfordring, når man er elitegymnast. Det har aldrig rigtigt på min side været sådan, at jeg har udelukket at starte til gymnastik igen. Det har altid været sådan en halvåben dør. Selvfølgelig er det ikke bare sådan lige at starte op igen, og man bliver selvfølgelig ældre, og det bliver meget svært at komme tilbage, hvis du er blevet gammel og så videre. Men det har aldrig været en lukket dør for mig.